Hvor ser du skidt ud? Jeg har det heller ikke særlig godt. Er der noget, jeg kan gøre for dig? Nej, jeg skal bare ligge lidt. Jeg ligger dig her, så laver jeg lidt te. Tak. Jeg kan ikke lide, du er så bleg. Ah, det skal nok gå. Er der noget, jeg skal købe til dig? Nej, jeg vil bare gerne være i fred.